Ham er, der gav os penge til at køre øl på, fordi vi købte minifigurer til. Jeg kan ikke huske, hvad han er. Han er briller. Han er gift med Jette. Nej, jeg kan ikke lide ud, men jeg er ikke. Han leger helt vandet. Han leger helt vandet. Han leger helt vandet. Ja. Vi har også de stømmer. Ja, det kan på YouTube. Der er mange gange, som er skærpet. Det er lige på, at vi har været halv og syv. Det er lige på, at han er trækker, at vi har bladret til ud af 64. Så kommer vi i tors, og klarer til at sætte op. Det er helt glemt, og det er det, vi har opgivet. Så er jeg godt nok klar at komme ind. Go, go down. Looks lovely, dear. Yeah. Yeah, I don't want to start from then. Stop it. They have camel. Så besøgende på Skærvik Fan Weekend i år har mulighed for at være med til at bygge en kæmpe mosaik, som vi bygger i gangene op mod receptionen. Så hvis du har lyst til at være med til at bygge en lille del af en kæmpe mosaik og hjælpe os med at gøre billedet færdigt i dag, så kan I gå op mod receptionen, så finder I det på venstre side.
screen is now to get the next one. I'm going to film like some of the next one. Maybe have some more lines where you have like something to do. Yes, Thank you.